tænkte jeg, Shadis, du har jo næsten lige lavet en video med Mob Battle. Og ja, det er rigtigt nok. Men jeg fandt altså ud af, at jeg åbenbart kunne prank Judix endnu en gang med det her. For i dag kommer jeg nemlig til at prank Judix med Invisibility i en Mob Battle. Han havde altså slet ikke regnet med det her, så det gjorde det hele meget sjovere. Lad os bare gå i gang. Det kan være, jeg kan snige mig ind på koala-familien, der bor herinde i huset. Okay, lad os se. Måske kan jeg bruge Invisibility. Der er de jo. Prøv at se. Der er en far, en mor og to unger. Nej, hvor er de søde. Men hvis I ikke vidste, så kan man altså også få merchandise med en koala på ind på geekhunds.dk/shadysmc. Og jeg vil selv påstå, at det er noget af det fedeste merchandise i hele Danmark. Så hvis I ikke allerede har tjekket ud, så tjek det øverste link i beskrivelsen. Det kan altså virkelig klart anbefales. Men jeg har ikke mere at sige, så der er spørgsmål i gang med videoen. By the way, er du ikke subscribe nu, så skynd dig lige noget at subscribe, fordi det er så helt gratis, og det vil altså hjælpe mig tættere på de 50.000 abonnenter, og det kunne være så sindssygt. Hej David! Hej Shadys! Er du klar til i dag? Ja, men Shadys, prøv at høre, vi har lavet det her mange gange efterhånden, ikke også? Og du plejer at snyde! Jeg snyder aldrig nogen... Altså, okay, men du kan ikke sige, at jeg plejer at snyde. Du plejer selv at snyde. Hvad mener du? Nå, ja, okay, det er faktisk rigtigt nok, men... Den her gang, okay, kan vi ikke bare give om os og halshug og lillefinger er på, at ingen af os snyder? Jo, prøv at komme her. Så skal lige se her. Jeg snyder ikke på nogen måde. Du kan se, det hele er den samme. Bedrock, okay, det er bedrock der, og det er bedrock og det er ikke en anden fake, du kan bare, du kan lige prøve at tage den og sådan noget. Altså, ja, jeg kan se det. Det er bedrock. Det er helt normalt bedrock. Super. Jamen, fair nok. Så tager vi simpelthen en build... Nej, ikke en buildkamp. En mob battle. En mob battle. Vi tager en mob battle. Ja. Det er det, vi gør. Okay, David, men jeg tænker bare, vi springer ind i første runde allerede nu, så. Yes, jamen, jeg er allerede i gang med at placere her, vil jeg bare lige sige. Okay, folkens, men det David, han ikke ved, det er, at jeg kommer til at snyde det med Invisibility Potions, fordi det har vi altså ikke gjort før, og jeg tror ikke, at han vil finde ud af det på nogen måde. Ja, David, jeg er ikke lige klar endnu. Der går lige et øjeblik. Jeg skal lige tænke mig om, hvad jeg vil placere, nemlig. Ja, så, det er helt fint. Okay, ja. Jeg tror måske faktisk, jeg er klar. Okay. Jeg skal lige sætte mig op ud, men jeg tror, jeg ved, hvad jeg vil placere. Den her over. Ja. Okay, den her, den ved jeg er rigtig, rigtig OP. Det er netop derfor, jeg vil lige placere den nu. Men den er måske ikke for OP. Lad os se. Okay, David, vi er klar. Skal vi droppe murene? Du dropper den bare. Go! Go! Hvad er my det God. Der, Shadys? Kom så. Kom. Hvad er det der? Det her, det er en Alpha Velaptor. Ej, den er vildt OP. Og mine, de er mega langsomme. Oh my god. Jamen, de skader dig i det mindste. Gør de det? Ikke meget. Den har da taget lidt damage. Forresten, David, jeg har valgt at placere bedrock rundt om her, så de kan faktisk ikke falde ud. okay, det er smart. Okay, jamen, vi skal have den over til dem her. Jamen, den ser ikke ud til at kunne finde vejen. Men det kan være, at vi skal bruge en vandspand og en normal spand, så kan vi nemlig sådan transportere den lidt. Øj, hvad sker der her? Hvad? De angriber hinanden. Det er en god ting. Nej. Jo. Overhovedet ikke. Ej, det er nogle gode mobs, du har der. Ej. Ej, det er bare synes I ikke også, det er mega godt, at de angriber hinanden? Skriv lige ned i kommentarfeltet. Nu flyver de op i luften. Gør de det? Ja. Nå. Jamen, det er jo meget godt, David. Så er de jo væk fra min. Altså, man kan sige, du kan ikke vinde, hvis dine de er oppe i luften. Nej, det er selvfølgelig... Men det kan du jo heller ikke. Men David, så er det jo mig, der vinder. Nej, du kan da ikke vinde. Kan vi skubbe dine ned eller sådan noget? Måske det tror jeg ikke, man kan. Og ved du hvad, hvis man slår den, så hopper den ned. Den hopper ned nu. Nej, okay, det gør den måske ikke. Ikke rigtigt. Altså, skal man dræbe de der små nogen, før de ryger ned, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Det gør jeg nu. Okay, så dræber jeg også de små der. Okay, det her det er altså lidt mærkeligt, David. Ja, mine de flyver bare, det er ikke så godt. Hvad sker der nu? Se, de fighter. Jamen, det er sådan der. Okay. Men hvorfor kan din ikke flyve? Hvad hvis man valgte et dårligt mob? Nej, hvad hvis man bruger sådan en mob enrager? Hvad? Sådan her. Bum. Og så mod dig. Hvad sker der nu? Jeg sætter dem mod hinanden, en mod en. Okay, det er godt det der, men jeg kommer 100% til at tabe den her. Din mister liv! Ja, den løber ind i ilden! Nej. Kom så. Hvis vi så også lige får den der ned. Og så min. There we go. Der kommer flere ned nu. Okay, du henter bare dem alle. Ja, en ad gangen. Okay, det gør jeg også. Go. Der. Og så over på dig. Nu kommer der tre mod den. Kom så! Du kan godt, Velaptor! Okay, jeg får lige alle sammen til at angribe. Jeg har nemlig også fundet noget, vi kan bruge sådan, til at gøre det med. Hvad er det? Det er en multimob enrager, så nu burde de alle sammen komme derned. Det ser ud til at virke. Men jeg tror ikke, Mie kan se dem endnu. Jo, de kommer nu, Prøv at se. Let's go! Så er der gang i den! Hvad? Okay, det er godt det her. Det var sindssygt det der! Kom så, bliv ved med at angribe! Nu flyver de op mod dem der igen. Jeg prøver lige igen her. Ja, jeg tror... Altså, der er det mindste noget kamp herovre. Ja, det ser sådan ud. Sådan der. Men jeg tror... Oh my god. Hold da op, hvad foregår der lige her? De angriber bare sig selv! nej, og hvad laver din? Men den er ved at fejle en. Nå, okay. Så?
Men Jettis, jeg tror, fordi... Okay, jeg har godt nok ikke mange tilbage. Nej, du... Jeg tror lidt... Du er også oppe i loftet. Ja, det er rigtigt. Altså, okay. Sådan der. La. Wow, de har meget liv alligevel. Sådan der, David. Så. Hvad? Hvad sker der? Ikke noget. Okay. Du er næsten ingen tilbage. Nej. Men har du slået mig ihjel? Hvad? Nej. Hvad laver du? Du snyder, Jettis. Nej, jeg gør ikke, David. Ej, vi har aftalt ikke at snyde, så snyder du alligevel. Prøv lige at se min seje jakke, jeg har fået på. Hvad? Har du taget en jakke på? Du har taget en... What? Det er en wizard jakke. Ej, den er faktisk cool. Jakke. Ej, hvor fedt. Ja. Altså, den giver mig speed. Ja. Yeah. Nå, ja, okay. Hvorfor de ikke angriber? Ej, mine mobs er dumme, Jettis. Jeg ved det. David, vi dræber dine mobs. Vi siger, jeg vandt den der. Ej. Nå. Fordi min der står faktisk og klar til fight, og dine de flyver bare op i loftet. De har ikke lyst til at kæmpe. Ja, det er faktisk rigtigt. Nej, det er du faktisk ret i. Ja. Nå, skal vi bare lige reset arenaen så? Lad os gøre det, og så lad os hoppe videre til næste runde. Okay, David, vi er nået til en ny runde nu. Ja, det er vi i hvert fald, og jeg har en perfekt idé, Jettis. Okay, jamen det vil jeg glæde mig til at se. Jeg har placeret min. Okay. Jeg skal lige tænke mig, hvad vil jeg placere? Oh my god. Den er virkelig OP, ved jeg. Okay, måske jeg skal sætte lidt mange. Nej, den flyver opad. Ja. Ved du hvad, jeg tror bare lige, vi sætter en del af dem. Se, det skønt, der min, den flyver væk! Ja. David, jeg skal nok skynde mig lidt. Okay, du skal skynde dig. Jeg sætter lige en ny en. Du er mega langsom. Ja, skynd dig lige hurtigt at claim inden. Hurtigt. Sådan der. Er min sat til... Ikke ja, og min er også claimet. Oh, jeg kommer til at undo. /, sæt 0. Der. Sådan der. There we go. Jeg har sat en lille smule. Det må du da nok sige. Hvad foregår der lige her? David, din kan jo flyve. Det er jo totalt unfair. Ej, det er det da ikke. Det er det da her meget. Din er da mega stærke. Men hvorfor falder de ned, Jettis? Men hvad? Hvordan kan de falde ned? Har de små barriersne? Nå, jeg kan til at undo barriersne. Det er ikke så godt. Nej, det er ikke så godt. Ved du hvad, jeg tror du lige få fikset, for ellers så dør din nu. Nej. Jo. nej, alle mine dør. Nej. Det er ikke godt der. Det er virkelig skidt, faktisk. Det kan være, jeg taber. Nej, det er helt fint med mig. Jeg har det helt fint. Altså, dine mister alligevel mange liv. Altså, det er som om, at du bare sådan er mega dårlig. /, replace. Er med barrier. Skynd dig, Jettis. There we go. Jeg gjorde det. Du nåede det. Vent, hvad? De falder stadig ned. Hvad? Hvor? Herovre. Hvordan kan de falde ned der? Dine er faldet ned, David. Men hvorfor kan jeg ikke komme... Hvad? Jeg er sådan... Hvad sker der, Jettis? Dine er nede, David. What? Hvad skete der nu? Hvad mener du? Sådan der. Min, den er nede under barriersne, Jettis. Du har snydt. Den er ikke under barriersne. Sådan der. Jettis, du snyder totalt meget. Den skal op igen. Sådan der. David, nu er vi klar. Okay. Og jeg håber altså, jeg kan vinde den her, Jettis. Du snyder mega meget. Nej, jeg gør ikke. Jo. Nej, okay. Nu skal de over mod hinanden. Kom nu. De nærmer sig. There we go. Wow. Hvad? Holy moly. Din lopper lige hen? Kæmpe eksplosioner fløj op i loftet. Og den er helt heroppe. Det er lidt sejt. Prøv at se, jeg har fået dem alle sammen til at angribe nu, Jettis. What? Ja. Det er det ikke, hvad der sker. Kom så. Jeg kan godt vinde den her. Altså, din... Jeg føler lidt, den bare bliver oppe. Den har ikke lyst til at være nede, David. Den skal nok komme ned. Den skal bare lige... Den tager sig lige tid. Nå ja. Det kunne være, at jeg lige skulle kaste nogle healing potions på den. Nej. Hvad? Hvorfor? Det er mega unfair. Jeg slår den lige ned. Det gider ikke ned. Du skal ikke slå den ned. Jo, jeg skal. Vi bruger ræb. David, hvordan får du den ned? Jeg har en knockback 2 svær. Det virker ikke, Jettis. Nej. Hvordan får man den ned? Jeg har en god idé. Prøv at se. Det tror jeg ikke, du kan. Ups. Nej, den kom bare opad. Nu falder den ned. Kommer den ned nu? Ej, hvor er den irriterende. Kom nu ned. Hvorfor har du sagt? Altså, helt ærligt. Det går ned, David. Hvis den gør det. Den kommer ned. Ja! Ja! Hvad laver den nu? Kom så, angreb! Gå til angreb! What? Ja! Sådan der, det er mega godt det der. Ej, det ved jeg ikke, det er vand. Vi siger lige /, drain, 2. Så! Okay, så gør vi lige sådan her, og der. Bum! Kom så! Ned med dig! Fight! Kom så, du kan godt! Jeg kommer til at vinde den her, Jettis. Nej, du gør ikke, David. Jo, det gør jeg i hvert fald. Altså, jeg føler, den laver virkelig, virkelig mange eksplosioner og sådan noget, men det hjælper ikke så meget. Jo. Nej. Wow! Wow, på det simpelthen skyder afsted. Hvad laver den? Er den ved at dø? Nej, vent, den dør ikke, vel? Nej. Hvad laver den? David, jeg tror, den dør. Nej, den må ikke dø, den må ikke... Hvad? What? Det er sindssygt. Wow! Hvad der foregår? Jeg ved det ikke. Det der, det er for vildt. Jeg er sådan lidt bange, Jettis. Wow! Hvad er det, min pop, det laver? Hallo? Jeg kan næsten ikke høre dig, Jettis. Jeg kan godt høre dig, David. Hvad laver mit mob? Wow! Jeg ved ikke, hvad din mob laver. Derfor kan vi fjerne din mob. Jeg ved ikke, hvordan. Det lækker. Den har lækket hele serveren. Ja. Den er død. Nej. Det fortsætter med at eksplodere. Ja, det gør.
Nej! Jeg røg ud! Det crashede serveren! Oh my god! Vil du bare... David? Ja? Jeg tror godt, vi kan sige, at du vandt den der, fordi du fik crashet serveren. Jeg fik serveren til at crashe. Det er lidt imponerende, faktisk. Det er faktisk en præstation i sig selv. Oh my god. Men vores map er altså også bare blevet helt smadret. Okay, David, vi er klar til runde 3. Og ja. Altså, man kan sige... Det var lidt imponerende, at du kunne crash serveren. Det var ja, ikke rigtigt. Men Jens, jeg tror fremover, så tror jeg ikke, jeg sætter nogen ting, der kan flyve, fordi det er bare dumt. Ja, det tror jeg også. Og du valgte selvfølgelig noget, der kunne flyve med de første to første... hvis de første to. Det var ikke så smart. Så nej, bare vælg lidt noget andet, tænker jeg. Ja. Okay, er du klar? Jeg sætter dem nu! Ja, okay. Det han sætter nu, det er altså det, der hedder en spitter. Kan vi lige se. Ja, en spitter hedder det. Og jeg har det perfekte mob til at kæmpe mod dem her. Det er altså det, der hedder en Mire Toad. Som altså er ret OP. Det er vist sådan en padde ting. I kan prøve det her. Dennis, jeg tror, jeg er klar nu. Okay, David. Jamen, ved du hvad, jeg sætter bare lige en par stykker af dem her. Så tror jeg, vi er klar. Yes, jamen, du dropper bare væk. Åh, oh, de er allerede i gang med angreb. Sæt 0. Åh, kom så. Åh! Oh! Men hvad er det der? Oh, hvad er det? Jeg dør bare med det samme. David, du er tabt. Nej. Du er færdig. Hvad? Du har jo sindssygt mange af dem der. Hvad er det, de gør? Oh my god. What? Det er jo sindssygt. Det er, når de tager damage, så laver de sådan et der angreb. Og fordi alle dine spyttede på samme tid, så tror jeg bare, den har gjort det. Ej, du... Okay, du havde 3 tilbage, men nu har jeg Jeg var stadig usynlig. What? Det var en hurtig fight, det der. På. Ja, det var helt vildt. What? Det var sindssygt, jo. Jamen altså, det var da bare perfekt. Det var ligesom det skulle være med den fight. Nej, det var det ikke. Men du vandt simpelthen. Ej, mand. Men det vil så sige, at ja, du har vundet den første, jeg har vundet nummer 2, og så har du vundet en. Så det vil sige, at du har vundet 2, og jeg har vundet 1 i alt. Ja, så du skal faktisk vinde den næste for at vinde. Jeg skal vinde de 2 sidste. Ja. Der er virkelig de sejeste mobs med i den her mob battle, så I skal virkelig glæde jer til senere i videoen. Men inden der skal vi selvfølgelig have dagens joke op på skamme her. Og i dag er det Irkes vilde liv, der kommer op på skamme, som har skrevet, hvad sagde det ene skæld til det andet? Svaret er du gift? Så svaret det andet bare, nej. Jeg er skilt. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du godt kunne se det, kom op på skærmen. I min næste video skulle du smake, at du skulle en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du sagde for nettet. Det må også gerne være en joke, du selv finder på. Men I tænker sikkert, at jeg håber virkelig, at du nyder resten af videoen. By the way, er du ikke subscribed, så skynd dig nu ned og subscribe. Du skal også bare gå ned og trykke på den røde knap, hvis den ikke allerede er gjort grå. Og lad os sammen videre med videoen. Så okay, det bliver sindssygt. Det skal jeg vinde det her. Vi hopper bare til runde 4 nu. Yes, okay, jeg har faktisk allerede fundet mit. Okay, jeg er syg igen. Jamen, okay, jamen, du sætter bare. Ja, okay. Nu skal vi se. Jeg tror bare, jeg placerer 2, 3. Jamen, hvorfor sætter du træmænd? Hvad? Hvad? Hvad mener du med det? Ikke noget. Sadies? Ikke noget. Hvad mener du med det? Ikke noget. Hvordan ved du, at jeg placerer dem? Det ved jeg ikke, David. Det var bare noget, jeg tænkte. Altså, Sadies, snyder du? Jeg snyder ikke, David. Jo, du gør. Ved du hvad? Du dropper bare væggene, og så er det simpelthen bare nu, vi er i gang. Sæt bum, 0, sådan bum. Der. Jeg er lidt ligeglad med, hvad du har placeret. Jeg kommer til at vinde den her. Jeg ved det bare. Du kommer ikke til at vinde den her. Umuligt. Selvfølgelig gør jeg da det. Nej. Kan jeg få lige de her fjerneste mobs til også at angribe? Kom så, ja, kom så, kom så. Jeg føler faktisk, du skader mig en del, og det kan jeg ikke lide. Men jeg kan ikke ramme dine her. Hvordan har du formået at sætte mini fire? Hvad? Har jeg gjort det? Ja. Men jeg skader mega meget på dig. Ja, hvad sker der lige? Det er godt, det her. Men altså, mine, de dræber altså også mange af dine lige nu. Ja, det er faktisk rigtigt nok. Tror du ikke bare, det var fordi, du havde rigtig mange lige der i starten, at du skadede mig meget? Okay, du skal have resten mod dem. Ja, jeg prøver. Jeg prøver også. Dig mod dig. Ja tak. Ja, det vi fik en over. De kæmper. Kom så. Det går vildt for sig, det her. Kom så. Jeg skal vinde det her, Shadis. Ja, jeg tror ikke, du kommer til at vinde, David. Altså, en af mine har næsten stadig fuld liv. Nej, hvad mener du med det? Ja, den altså. Ej, det gør jeg noget ved nu. Nej, du kan ikke bare... Nej. Jo. Kom så. Der. Og... Kom nu. Angriber de? Nej. Hvordan rammer man den her? Vi skal have dem tættere på hinanden. Du skal stå ind i hovedet, David. Er det i hovedet? Yep, sådan der. Den er ved at være der. Den er lige ved at være der. Shadis, jeg tror ikke, jeg vinder den her. Prøv lige at se, hvor stærke din er. Du har sat 3 af dem. Det er totalt snyd. Nej, jeg synes, det er fair, David. Ej. Det synes jeg altså. Nu skal vi lige se her. There we go. Er det min sidste, det der? Nej, jeg tror, du har mere. Den er ude nu. Og så er du en tilbage herovre. Ja. Den skal selvfølgelig også lige flyttes langsomt. Altså, tror du overhovedet, vi behøver at flytte den? Nej, jo. Jo. Altså, David, jeg er ret sikker på, at du har tabt uanset, hvad der sker nu. Nej, jeg tror, jeg kommer til at vinde den her. Prøv at se her, er du klar? Ham her, han har nogle special attacks. Kom så! Ja, det kan jeg se. Ja, go! Hold, du kan godt! Hold op, hvor han er stærk. Yes, ja! Ja, du har ret. Han er ret stort. What? Yeah. Ej, hvor nederen. Altså, så... du er bare så mega stærk. Ja, jamen, David, du har stadig en runde tilbage. Og der er egentlig ikke rigtig nogen chance for, at du kan vinde nu, men... Nej, det er der faktisk ikke, men det... Jeg kan i hvert fald gøre sådan, at jeg... vent lige lidt. Jeg har lige fundet det vildeste mob, Shadis. Okay. Ja, ej, det skulle du virkelig glæde til. Okay, hvis jeg... okay, jeg kommer til at vinde den her stort. Ja, jeg er klar. Okay, jamen, ved du hvad? Så gør vi lige sådan her, og der...
Oh my god, det er subject 32. Jeg kender alle, der går mod den der. Åh, det sætter mange. Okay, vi skal også sætte mange. Er du klar? Jeg er klar lige om lidt. Okay. Den her, den er så sindssyg, så vi skal virkelig bare have nogle stykker af dem. Ved du hvad, der er bare sæt. Sådan der. Okay, David, vi dropper mudene. Om 3, du dropper den bare. 2, 1, nu. Hvad er det der? Oh my god. Hvad? Det er Neo Glaze. Det er sindssygt. Jeg kan stadig køre dem. Åh, det er sindssygt det her. Okay, hvem kommer til at vinde, tror du? Jeg tror lidt, det er mig. Jeg tror, det er mig. Nej, det tvivler jeg på. Det tror jeg, det er. Nej. Kom nu, kom nu. De er så virkelig OP, de her dinosaurer. Kom så, kom så, kom så. Jeg kan godt vinde det her. Altså prøv at se, jeg kan se mange af dine dø oppe i toppen. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er faktisk ikke så godt. Men man kan ikke rigtig se din liv endnu. Nej, det er rigtigt. Så man ved faktisk ikke, om mine de døde. Nej, man ved ikke helt, hvor lange. Nej. Åh, de har lavet hul på sig. Ja, de har. Var, okay, det er kæmpe hul, det her. Ja, det er. Ej. Okay, hvem tror du, der kommer til at vinde? Jeg håber virkelig, det er mig. Jeg har brug for det her win nu. Jeg tror, det er mig, David. Kom nu. Altså, jeg ved ikke. Jeg føler bare, det er mig, der kommer til at vinde. Altså, herover er der også et hul. Ja. Og der er også. Der får dine ret meget tæsk også. Ja, men de dør sådan ret hurtigt. Hvad sker lige dernede? Jeg ved det virkelig ikke. Ej, hvor er der mange, der fighter. Og der er kun 2 af dine tilbage hernede. Nej. Hvad? Oh, hvad sker der nu? Oh, okay, der er mange af mine, der dør nu. Kom nu! Nej! Nej, hvor er det dybt, det her hul! Åh, vent, prøv at se, de Neo Glaces, de kommer nu op i toppen. Hvad? Vent lige lidt, de har mega meget liv, Shadis. Ja, de har! Ej, de har sindssygt mange liv, og min sidste dør nu! Nej! Oh my god! Det er den sidste, 3, 2, 1. Ja, tak! Og der er ikke flere tilbage hernede, vel? Nej, du har sindssygt mange af de her Neo Glaces. Okay, prøv lige at dræbe Neo Glaces, ikke? Lad os lige prøve at se et dybt hul, der lavede det her. What, det ser sindssygt ud, det der. What? Ej, de var mega OP, dem der. At mob, tror jeg ikke, jeg har set sådan et dybt hul før. Nej, det tror jeg heller ikke. De var mega OP. Ja, de var. What, oh my god. There we go. Og sidste. Boom. Sådan der. What, jamen, David. Det synes jeg faktisk ikke meget godt, det der. Ja, det kan du sagtens sige, Shadis. Jeg synes, vi skal have en revanche. Nej, det synes jeg faktisk overhovedet ikke, vi skal, David. Ups. Vent. Hvad? Hej, David. Vent, hvad har du brugt dem til? Du kan lige drikke mælk. Værsgo. Jamen, hvad? Shadis. Hvad har du brugt dem til? Jeg håber, I nåede den her video, folkens. Og så håber jeg, I vil se flere opbattle-videoer. Hej! Så ses vi med næste video. Shadis! Hej!